utrolig mange, der skriver til mig, og jeg har meget, jeg skal tænke på. Så hvis du skal nogle ligegyldige spørgsmål, må I meget gerne lade være stille. Er der ikke en fra 28. der gerne vil være med over på den? Dem fra 28. Hvad er der herude? Du skal om foran! Nej tak, Sami! Vi er sammen nu. Ja, du skal ikke fuck med slå mig, dig der. Tag lige over. Ordentlig linje, gutter. Grenadier 1. Der er en i den anden. Lad os lige få lejnet op. Grenadier i den ene og lejen på den anden. Kom så, dreng. Det er ikke så svært. Der er lejret i midten. Der er nogen, der ikke er loadet ind. Fantastisk. Håber bare ikke, det er nogen af dem, der er server-muted. Så kan I ikke rigtig svare. Det er deres problem. Så, dreng. Så nu. Vi står over for århundredes kamp, og det er nu, vi skal vise, hvad vi dur til. I alt for lang tid, der har svenskerne stjålet vores land. De har hånet os. De har grint af os. Men i aften, drenge, der skal de frygte os. Så rykker vi ud. Hallo, vi rykker ud. Står i venstre side. Over bakken! Damage friendly players. Mathias, lad være med at hoppe, please. Gør det. Du ikke lige en mand. Og lad være at bruge A og D. Gjort. Bare tryk numlock, det er 20 gange lettere. Ja, lige præcis. Mathias, lad være med. Åh, gør det, der er det. Ja, lige præcis. Kom med her. Så gør klar til at holde. Og vi skal lige ud, så vi kan se dem. Jeg tror faktisk, de er tre lige. Jeg ved ikke, om de opdager os. Det håber jeg faktisk ikke, de har. Vi har opdaget os. Gem flaget væk. Det er lige meget, de har opdaget os. Får min dobbeltkamp på den højre. I kan ikke ramme den. Tryk ind. Jeg vil ordentligt lignende, kom så. Jo. Kom så. Yes. Det er noget. Stærk. Op med flaget, spil musik. Fiks linjen. Godt, så spil musik. Ellers så læg an. Vi venter lidt på, at de performer helt. Kan I overse dem? Det kan ikke. Ikke alle sammen snak, vi rammer dem ikke. Okay, det er ud til venstre. Hold kæft, alle sammen. Fyr. En linje. Jeg skal være på deres hoved. Eller lidt over. Fint nok. Fortsæt god arbejde. Svenskerne kan fange en stor klosterform. Flaget, kom ind bag linjen, flaget. Fantastisk. Og fri. Ja, så er det bare så. Er der egentlig medaljer i dag? Hvis I skyder med bundlinjen her. Jeg mangler tre linjer. Så kan I også godt ramme den, især i third person. Der rykker sig. Pedersen. Fri. Det er Livgaard, der gemmer sig, man er bag et træ. Ja, tak. Sputnik, han røg, mand. Hold kæft. Træ til, at man gemmer sig i venstre. De gemmer sig. Fantastisk. Det duer ikke, at I sidder og afbryder, når der er en, der fortæller os nogle vigtige information. Så er det ikke noget med parlament. Der er en linje, der løber. Hvor er de i skyder? På bunden på toppen af smoken, nu er der ham. Dreng, vi knipper. Bunden på toppen af smoken, nu er der ham. Bunden 2 mm over. Pedersen, der er et regiment op til højre, der rykker lidt tættere inde på træet og prøver sådan lige. Okay, fint. God melding. Følg lige op. Og officer aiming er tilladt, så vi skal lige passe lidt på mig selv. Ja, dem til venstre rykker sig. Ja, lige præcis. Sigt efter dem. Bare jern dem. Christ. Det ser lækkert ud med vores skud, synes jeg. Ja. Det ser frækt ud, gutter. Og den der er kun halvdelen på hovedet. Det er så god, ja. Sat mig også lækkert med sådan en stor linje. Pedersen, jeg tror også, at svenskerne prøver sig at flanke os fra nord. Ja. De løber altså derovre. Jeg løber lige lidt bagved os op ad bakken og lige scouter lidt. Fint nok. Pedersen, du skal have en ny fire roadline. Den er gået ud. Alle sammen, hold inde. Vi avancerer lidt fremad. Bare lidt. De står stadig nede ved træerne. Og her, de står på min højre, ja, så er der bare en linje. De står næsten alle sammen ude træerne. På lagt og så videre. Hold, kan du se nogen? Ja, de trækker over mod noget. Fri kan også igen. Fantastisk. Fortsæt. Hold formationen. Andersen lidt mere til venstre. Flanker højre. Hold sat nogen. De flanker. De kommer herover. Fantastisk. Hvad anbefaler du, vi gør? Jeg kan ikke se noget. Jeg vil anbefale, at vi trækker op på bakken her. Fantastisk. Alle sammen hold inde højre. Og vi rykker ud. En ramt igen. Fortsæt med at lade, hvis der er nogen, der ikke er ladt. Det er marcheret, dreng. Der er mange, der lige er ladt.
Kan vi få alle de hvide røg? Lige der. Okay, giak. Få dem lige her på min venstre. Så er der friel. Dobbeltgrøn, friel. Lige præcis. Det er lige på den anden side af bakken. Lad være at sigt, hvis I kan se dem. Lad være at skyde, hvis I kan se dem. I kan ikke se dem. Lav en ordentlig lille dreng. Shit. Sådan. Tom shot. Kom i gang med at heal. Fantastisk. Alle sammen på fængsfunktion. Alt mere til højre. Alt mere til højre. Fortsæt at gå op ad dig. Fortsæt. Fortsæt. Ja, tak. De løber op nu også. Ja, jeg ved det. Hvor er du derop? Nej, jeg er tilbage igen. De kommer, de lige foran på stenen der. De er lige foran stenen foran, ja. Ja, det ved du godt. Sav dem over. Og så har vi også, De løber til højre, de trækker herop ad mod. Ja, der er Grenadier Company, der løber til højre op ad bakken for at pinde sig. Ja, hold lige bøtten og rollen igen med dem. De avancerer herop mod bakken nu. Ja, det er fint nok. Mod højre, dreng. Til venstre. Det er foran jer, lige foran jer. Det er højre. Jeg fik en. De går venstre om. Ja, jeg ved det, men de kan ikke gøre noget, drenge. Altså, de står lige meget, hvad de gør. Skal vi ikke charge kødelsen? Nej. Nej, vi charger ikke. Ikke nu. Husk, der er stadigvæk fri ild skydeskud derfor, Mike. De begynder at charge os. Charge, alle sammen charge. Brød landing. Fremad. Der er ikke friendly fire. Drenge, så bare gå fuld ud. Der er stadig en hel linje bag det der træ. De kommer rushende mod os her til venstre. Hvad er bag det der træ? De kommer fra Stater, Pedersen. Vest. Ja, de skyder. Fantastisk. Giagt får dem lige her på min venstre. Dobbeltkolonne. Og så bare ser dem over. Friel. Der er en, der charger. Der er en Rainbow. Ja, kom tilbage. Hvem er det? Genocide, kom tilbage. Lige nu. Dobbelt tempo. Friel, dreng. Ser dem over. Vores linje crush. Fikst den linje der. Den ligner... noget, der er løgnet. Ser dem over. Genocide, fikst den linje. Bare skyde. Du tage flaget frem. For satan, du giver reload speed til alle folk. Fantastisk. Ja, så må over. Er der en anden, der sidder foran, der ikke knæler? Kliver. Ikke sin skid for smoken, kan vi ikke lave volley? Jeg ved det. Godt, så alle sammen hold inde. Kliver, crouch. Ja, få en fikset den linje der. Det ligner noget, kaster op. Godt, så også alle sammen læg an. De gemmer sig i træerne. Ja. Læg an. Prøv lige, nu spørger bare lige hurtigt, er det bare mig eller et eller andet? Kan du se noget over til højre? Over til højre, der tror jeg faktisk, der går nogen. Nej, men er det ikke bare døde folk? Der er sådan en bug nogle gange. Ja, okay, jo, det er det, okay, undskyld. Læg an, når jeg kan igen, dreng. Det er bare en decimeret linje. Du er lidt for lavt. Giv akt. Læg an. Fyr. Ja, sådan gav. Det gør også godt skud. Utrolig centreret. Hvor mange sekunder tager flaget af på reload? 10%. Det svarer til cirka 1 sekund. Er det ikke 1,2? 1,2 sekunder tager det. Læg an igen, dreng. Fyr. Fantastisk. Når vi gør det her, dreng, så er der større præcisionsbonus, plus vi slipper for røgen. Så det er lige derfor, vi kører det sådan her. Læg an igen. Der er sådan 5 tilbage. Fyr. Ja, så iskoldt. Det ser godt ud, mand. Er der ikke nogen, der optager det her? Der er 4 tilbage. Genocide crouch. Genocide crouch. Læg an. Og vent. Du er overtaget 3 sekunder. Hvem er der skyder? Nå, der er overtaget. Fint nok. Skyd. Og det er for nej. Godt så. Når vi når tæt på, så... Ej, det er sgu lige med flækker, men alligevel. Alle grenadiers frem. Foran linje går lidt bagved. Alle mod 4. Det her, det er fandme godt for CV'et, gutter. Ja, Genocide, du er i linjen. Ja. Gå lidt tilbage. Så kan vi sende Grenadiers ind først. Jeg får også et kill. Pedersen, han er bare, prøv at se mine frie, drenge. Prøv at se mine frie, drenge. Det er lidt, det var lige for sidste gang. Ja. Okay, iskold. Drenge, vi gentager succesen.